Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. I den her vlog skal jeg ud og se West Ham Tottenham, og lige nu er jeg på vej til lufthavnen. Nu er jeg i Aarhus Lufthavn, og jeg flyver fra Aarhus til København og København til London. Så, ja. Så jeg sidder inde i flyet. Lige nu så er jeg i Københavns Lufthavn, og næste stop er London Heathrow. Lige nu sidder jeg i flyet til London, så ja. Jeg er lige ankommet til London, og nu skal vi finde et tog til hotellet. Nu er vi endelig kommet til hotellet, så lad os komme ind. Sådan der. Dobbeltseng. Den er virkelig god. Og vi har toilettet herude. Der er en håndvask. Der er et toilet. Og der er et bad. Så. Nu skal jeg til at seng. Og vi ses i morgen, hvor jeg skal ud og se kamp. Jeg har lige stået op. I dag er det dag 2 og kampdag. Nu skal jeg ind i fanshoppen. Nu skal jeg til ind i fanshoppen og prøve at kigge stadion. Vi skal ind og se kamp på senere. Det går nok kæmpe. Og der er lige fly der. Ja. Nå, men lad os komme ind i fanshoppen. Fanshoppen er lige der. Lige der. Man måtte ikke filme inde i fanshoppen, så jeg tog nogle billeder. Jeg har lige været inde i fanshoppen, og det er den, jeg har købt. Hjemmebanetrøjen. Og bogen bagpå. Og Premier League badget. Og lige før, så vi spillerne, de kom ned i bussen der. Og så råbte vi hej til Mads Hermansen, og så vinkede han. Så det var fedt.
Nu er jeg på Tottenham Stadion. Hvor kig det. Det er jo sindssygt. Altså, det er jo det vildeste stadion. Og nu skal jeg ind og købe en trøje til min storebror. Vi har købt sådan en fin hoodie til min storebror Tottenham. Men prøv at overveje stadion, seriøst. Det er det vildeste stadion, jeg nogensinde har set. Shruti was calling it. Available Rashida.
Hvorfor vinder en fredag? Det er halvleg, der står 0-0, men Tottenham fik et mål annulleret. Over Spurs, score number 29, Pak Matisar. 1-0 til Tottenham. Kom nu! Stil dig op. Ja. Rødt kort til West Ham. Bolton scoring number 15, Lucas Bergman. Til Tottenham. Over Spurs, scoring number 37, Mickey van der Ven. 3-0 til Tottenham. Det begynder at blive pinligt. Syg redning af Mads Hermansen. James Ward-Prowse. Kampen er færdig, og den endte 3-0 til Tottenham. Og den her video er slut, så hvis du kunne lide den, så husk at like og subscribe. Vi ses i den næste video.